Det her, det er et reklameindslag. Jeg skal advare mod, at min slet skjulte hensigt, det er at lokke så mange som overhovedet muligt af jer til at komme til Horsens til næste forår. Det vil være både nogle fantastisk inspirerende omgivelser i fængslet, men det vil også være en unik mulighed for gennem det netværk, der vil være til stede, at skabe både inspiration og forhåbentlig også nogle konkrete relationer, der kan bruges i jeres og i vores arbejde. For mig er en ny start muligheden for at blive taget ud af sit vante miljø, tilbringe 24 timer med en masse spændende mennesker, blive inspireret og komme tilbage med ny energi og mod på at gøre ting lidt anderledes, end man gjorde før. Hej, mit navn er Jimmy Meiman. Jeg er tidligere CEO for Huffington Post, hvor jeg har været de sidste 3 år, men er her for nylig, for 2 måneder siden, blev forfremmet til Executive Vice President af AOL, som også ejer Huffington Post og en masse andre mediebrands her i USA. Virkeligheden omkring os flytter sig jo. Den er jo ikke statisk, og det gør, at nogle gange er vi nødt til at lave et reboot, en ny beginning, kigge på tingene med helt nye, friske øjne, finde nye forretningsområder, fordi at produkter har udviklet sig, forbrugerne har udviklet sig og flyttet andre steder hen. Så det er i høj grad en ny beginning. Det her, det er så endnu et reklameindslag, som handler om at få rigtig mange af jer til at sætte tid af til at tage til Horsens og deltage i VL-døgnet i nogle helt ekstraordinære og spændende omgivelser, Horsens Statsfængsel, og deltage i diskussioner og sessions, som sætter ledelse på dagsordenen på en helt usædvanlig spændende måde. Jeg har sagt ja til at deltage i VL-døgnet 2016 for første gang, fordi jeg synes titlen tiltaler mig, New Beginning, det er noget, som jeg arbejdsmæssigt står for. Jeg glæder mig til at komme til Danmark, fordi at jeg nu bor i udlandet og har gjort det de sidste 5-6 år, og derfor er det dejligt at få mulighed for at komme og dele noget af det, som jeg har lavet de sidste 5-6 år med ligestillede. Høre, hvad der er for nogle temaer, der bliver diskuteret i Danmark, og forhåbentlig få noget ny inspiration med hjem. Det er jo altid det, der er vigtigt, når man, synes jeg, deltager i den her type af arrangementer. Jeg synes, det er fantastisk, at der nu bliver taget initiativ til, at vi skal lave VL-døgnet i fængslet i Horsens. Hele agendaen, hele formatet bliver nyskabende, der er blevet tænkt over det her. Og jeg synes, det er lidt det, det hele handler om. Jeg glæder mig utrolig meget til at prøve det nye format. Det er en alletiders chance for at kunne netværke med andre erhvervsledere, og så ovenikøbet i nogle lokationer, som man sjældent har adgang til. Horsens Statsfængsel vil være en helt fremragende ramme for diskussion, sessions og det netværk, som VL jo helt grundlæggende handler om. Så jeg håber at se rigtig mange af jer i Horsens næste forår. Jeg har personligt sagt ja til at deltage med et lille indlæg, hvor jeg fortæller både omkring mere end 20 års erfaring hos LEGO, og så overgangen nu til Grundfos, hvor jeg er på andet år. Men ikke mindst den overgang, det er, og de udfordringer, jeg har mødt, både på en personlig rejse, men også de faglige udfordringer, som er i det arbejde, jeg står i. Så tag til Horsens til næste forår. Det vil vi glæde os til, så vi ses forhåbentlig.